Hej og velkommen til Røgvindrapporten. I dag der er det den 3. december, og det her det er første afsnit af vores fire episoders... Det er det tre fingre af vores fire episoders juleserie. I dag der står vi på landsmødet. Det er i aften, og jeg skal lege en lille julenisse nu. Så vi har lidt slik, som skal rundt på bordene. Så har jeg nogle klistermærker, jeg kan klistre op. Så har vi også en lille julekalender til talerstolen. Så jeg tænker bare, at vi skal i gang med at julehygge. Der ligger alle de her slikstokke i blomsterne. Så der ligger slikstokke i blomsterne, når de kommer i morgen. Jeg tror ikke, jeg har nok slikstokke. Det er ikke så godt. Vi ligger i hvert fald en her ved hovedbestyrelsen. Kalvebod Fælled får også lige en. Hervejen Julesø. De har pyntet deres blomster, så bliver den stående her. Se, hvor fint. Så kan de også få en lille julemand her. Så. Vi har Amager Harstrup her. Åh, det skal gå hurtigt, hva'? En der. Så skal vi. Værsgo, Jacob. Ej, tak for det. Det var lige det, jeg havde brug for. Se, jeg er en god julenisse. Okay. Vi er ikke så mange af dem her tilbage. En her, og en her. Var det meget falsk? Initiativet er dit, lille pingvin. Hæng også. Så. Så kan du vide, der er sådan nogle blokke herovre. Og det ville jo være dejligt, hvis man fik en lille blok, hvor der stod Merry Christmas på. Åh, det er hyggeligt. Og nu bliver det vildt. En matchende kuglepind, hvor der står Christmas Wishes på. Overvej lige det her design, jeg lige har lavet. Det er mega cool. Det burde FDF begynde at bruge. Det nye sletten. It's Christmas time, du. Og de kan jo godt få et lille rensdyr. Den kasse er meget støvet, så det her klistermærke vil virkelig ikke sidde fast. Så sidder det vist fast også. Jeg har sådan nogle nisseben her. Så prøv at følge. Hej, Jacob. Hej. Hvad laver du? Min computer gik lige ud, men jeg sidder og planlægger lidt seniorfestival. Ja. Det er lidt mærkeligt, fordi det er jo anden år i streg. Det er dejligt. Det er mega godt. Der skal julehygges om landsmødet. Altså, vi er jo live-udgaven af tidsrejsen. Ja. Ja. Så du får også lige sådan en isbjørn her. Ja, det er godt. Må jeg ikke sætte den på mit tøj? Men der kan du få en anden en. Ja. Hvorfor en? Hvor skal den sidde? Prøv at lave et tilbageklip på det. Hej, Jacob. Hvad laver du? Hvor vil du gerne have den henne? På dit tøj. Hvor synes du, den passer? Lille Santa-man her. Det er programmet. Programmet starter ud med et rensdyr i morgen. Sabotage. Skal vi lige give Ida et klistermærke i øjet? Ej, det ser ikke godt ud. Okay, hun får dem i hårbåndet så. Ja, det er bedre. Sådan her. Sådan ret julet. Skal vi også lige sætte lidt. Han kan også få lidt på øksen. Ej, og det matcher han der. Det er jo rødt. Øj, der er gæster herovre. Og gæster. Sådan nogle kommer der jo til jul. Så derfor skal de have ekstra meget julekærlighed. Så får de lige et klistermærke på deres skilt. Så sætter vi lige en lille isbjørn her. Den bliver han glad for. Nej! Se! De har allerede juleslik. De har bare så meget julehumør herovre i teknikken. Ej, det er sødt. Så får de lige lidt mere jul. Det er dirigenterne. De skal også kunne mærke det jul, jo. De har alle mulige seje papir her. Så f.eks. intro-dirigenterne. Der kan du godt sidde en lille julemand der. Og nu tænker jeg, at vi går videre til at smide en julekalender. Da-dum. På talerstolen. Kom nærmere. Så lægger vi den her.
Men nu får de en julekalender. Så nu, når de kommer op, så kan de lige åbne en, og så lige tage en chokolade. Mens deres slideshow ligesom kommer op. Og så, når det er klar, så kan de stå sådan her og spise chokolade, mens de fortæller deres forslag. Det var alt, vi havde til jer i dag. Jeg håber, I synes, det var sjovt at følge med. Hvis ikke I gør det i forvejen, så skal I lige smutte ned og subscribe. Og så kan I også like videoen, hvis I synes, den var fed. Og skriv en kommentar, hvis der er noget, I gerne vil se i vores næste videoer. Og ellers, så ses vi bare. Hej!